Hvad gør du, når du har lyst til en lækker kop kaffe? Her har vi Christian, der elsker god kaffe, men er træt af at stå i kø i en traditionel café. Nu findes der en bedre løsning. Kaffe uden kø. Vi introducerer Top Brewer Café. Du går ind, åbner appen og vælger en ledig Top Brewer. Vælg hvilken kaffe du vil have, tilpas den præcis som du vil lide den, og gem den som en favorit til næste gang. Betalingen sker i MobilePay, som er integreret i Top Brewers app. Det eneste du skal gøre er at indtaste din 4-cifrede MobilePay-kode, så er kaffen betalt. Få sekunder efter står du med din friskværnede kaffe i hånden. Christian kan nu nyde sin kaffe præcis som han ønsker, ved at være sin egen barista. Top Brewer Café. Verdens første app-kontrollerede café. Besøg os på www.topbrewer.com eller følg os på facebook.com/topbrewer.